Hej, jeg vil bare lige fortælle jer om min dag. Jeg har været til præst, fordi jeg skal konfirmeres her til foråret. Så kom min mormor, som gav mig den her bog, som er bag kulisserne, med sin Mini. Den handler om nogen, der vist nok skal udfylde en skuespillerdrøm. Så jeg synes, den lyder rigtig, rigtig god. Jeg glæder mig til at læse den. Og så havde hun været på sådan et make-up-kursus, og så har jeg været heldig at få en af de make-up-produkter, hun har fået derhenne. Og det var sådan nogle fine mærker, som Estée Lauder og sådan noget. Blandt andet så fik hun sådan en Origins Once Upon a Shine Sheer Lip Gloss Brilliant Elaborate Transparent. Ja, det var nok ikke lige engelsk til sidste, men Origins, det er jo et rigtig fint mærke, og jeg synes virkelig, nu kører jeg den bare lige på min hånd her. Jeg synes, den skinner rigtig fint. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er lidt svært, det her. Nå, det er i hvert fald lige der. Ja, men og så lugter den lidt af noget mint eller mentol eller sådan et eller andet. Det er lidt spændende. Men altså, den er lidt irriterende klistrende og sådan noget, hvor jeg kan godt lide det sådan bare glider på og sådan noget. Og så fik jeg også hendes, mascara fra Colors, kan jeg lige se her, som er en sort en. Jeg kan egentlig rigtig godt lide designet og sådan noget, men børsten ser ikke så vanvittigt god ud. Den ser egentlig god nok ud, altså at den er bøjet og sådan noget, men mascaraen ser bare ud som den klumper helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den klumper i hvert fald rigtig meget. Den vil jeg prøve, og så se, hvad der sker. Og så har vi fået prøve i dansk, eller prøve. Vi skal skrive en stil. Vi har fået det her hæfte, som er fra folkeskolens afgangsprøve. Og så er der sådan 6 opgaver, som man kan vælge imellem. Og rigtig meget sådan noget artikler og sådan noget til aviser. Jeg hader aviser, så dem har jeg ikke valgt. Jeg vælger den her opgave 1, som handler om, at man skal skrive en realistisk novelle, der foregår i vore dage, og så så er der sådan en fabel nedenunder, som hedder Løven og Musen. Jeg ved ikke, om jeg hører, men det er sådan en, hvor løven først hjælper musen med ikke at blive dræbt, og så siger musen, at tak, og jamen, jeg skal nok hjælpe dig en anden gang, og det griner løven lidt af, og så en dag, hvor løven bliver fanget, så hjælper musen den, og så siger så ja, du havde nok ikke regnet med, at jeg kunne hjælpe dig, men det kunne jeg så. Så det er noget med at gøre gengæld, og vi skal så skrive det, altså skrive novellen med handlingen gengæld, og jeg regner med, at det skal være en god gengæld, som jo egentlig er det, novellen står for. Så ja. Det regner jeg med. Og så må jeg se, hvad der kommer ud af det, fordi jeg kan ikke rigtig planlægge, hvad jeg skriver. Jeg skriver bare. Så må vi se, hvad der kommer ud af det. Og så, så har jeg lige vasket min Converse-sko, hvilket er en rigtig god idé. Fordi så bliver det ligesom nye og pæne og flotte og rene, og de tager rigtig lang tid om at tørre, så pas på med det. Hvis I skal bruge dem næste dag, så lad være med at vaske dem, fordi så bliver de bare ikke tørre. Så ja. Men jeg håber, I har haft en god dag. Det var i hvert fald alt, hvad jeg havde at sige.
Jeg ved ikke lige helt, hvornår den her kommer op, men den er optaget i dag. Det den 27. februar. Det er en onsdag, så ja. Så må I have det rigtig godt. Hej hej.